Hej YouTube, velkommen til Krill og Gys 2 med vores Let's Play, Take It Lead Let's Play. Og det er som sagt episode 2, og jeg havde tænkt mig, at vi skulle lave huset lidt større. Ja. Så vi fjerner lige den her, og så hakker vi lige det her ned. Og ja, det er sådan lidt hvad der står på programmet, og så skal vi lige have ordnet det hele sådan, så det er pænt igen. Jeg burde nok gøre det, mens det var, I ved, morgen, men det gør jeg ikke. Jeg er ikke et morgenmenneske. Så I kan godt se, sådan her, sådan kommer det jo til at stå i virkeligheden, eller når det bliver færdigt. Men sådan står den bare lige nu. Men ja,